jeg kunne godt tænke mig, at hvis man manglede noget ny musik at høre, eller man ikke havde tjekket ud før, at man gik ind og tjekkede Saint Cavas EP Bliss ud fra 2015. Den er lidt obskur, og deres stil er sådan, det er stadig poppet, men det er sindssygt edgy, og det er sådan lidt underligt, og sådan, det er bare fed musik, og det er sådan, det er noget, der lige sådan får dig til at stoppe op og lytte en gang. Jeg ikke må anbefale en single, der lige kom ud, men de er faktisk lige ude med en single nu her, der hedder Deeper, som er rigtig fed og virkelig tung, og et godt indblik i, hvad det er for noget, det musik, de laver, og de har givet mig gode penge for at sige det her, så... Nej, det er for sjovt. Hvad hedder det? Det er en fed EP, og jeg vidste ikke noget om den, da jeg lyttede til den første gang dengang. Men det er en af de ting, jeg bare vendte tilbage til, fordi det var en fed ting. Og fordi det var noget, der gav mig et eller andet godt ind i øret.